med jer. Vi er kommet tilbage. Vi har lavet en historie. Historien om, hvordan Filurisen og Vaskebjørn og Messi blev venner. Og om 3, 2, 1, nu går vi i gang. Der var engang en Vaskebjørn og en Filuris og en Messi. Vi gik i børnehave sammen. Vores børnehave hed For kun de søde. En dag så kom en ny sød vaskebjørn. Hej. Og man skulle være sød mod ham. Men så kom en dag en dreng. Han var skaldet, og han havde store fortænder. Han hed Peppe. Peppe drillede vaskebjørnen. Det var ikke sjovt, og vaskebjørnen græd. Uæh. Så stoppede Messi og Filurisen drilleriet. Stop med det, Peppe. Peppe lød, som om han ikke drillede. Så sagde vaskebjørnen det til de voksne. Hey, Peppe driller. Men Peppe sagde, det passer ikke. Jo, det gør. Så sagde de voksne. Vi skal hen til en maskine, som siger, hvem der har ret. Vaskebjørnen og Peppe satte sig i maskinen. Så tændte de voksne maskinen. Så sagde maskinen, at det var vaskebjørnen, der havde ret. Så skældede de voksne Peppe ud. Men må ikke drille. Og han måtte ikke gå i børnehaven mere. Au, sort sjov. Så ringede de til Peppes forældre. Så blev Vaskebjørnen venner med Filurisen og Messi. Skal vi lege? Og så legede de meget sammen. De levede lykkeligt til deres dages ende. Slut! Jeg håber, I kunne lide vores video. Video. Og like og subscribe. Følg os. Og det håber vi, I gør. Hej. Ses. Mm.